Vi er i dag taget til Pindsmølle for at dyrke vinterfiskeri på UL-grad. En stor fordel ved den sø, som vi står ved her, er nu, at der altid er pumper, der kører herude. Men vi har været så heldige at komme herud på en dejlig solskinsrig vinterdag, hvor temperaturen er ved at stige lige så stille. Det kan man også se på vandet, fordi isen den brød lige her for et par dage siden. Så det er bare med at få noget dejligt varmt tøj på, og så ellers komme afsted. Men en af de fordele, der kan være ved vinterfiskeri i Pudentexøerne, det er, at der ikke kommer så frygtelig mange mennesker. Lige nu, der står vi faktisk over i det, som man kalder for den store sø. Og vi er de eneste, der står herovre. Der er kun mig, der står herovre og fisker. De andre, de har placeret sig over de andre søer. Så vi har utrolig meget vand at fiske på, hvor der ikke er så meget som en isplet på. Så det er bare med at komme i krig. Nu har vi jo så prøvet med den her 6 grams gennemløber her i en version, der er sort og orange. Det kan godt nogle gange være meget givtigt, kan man kalde det for, at skifte over til enten en anden farve eller til et helt andet avn. Det kan også være, at du skal helt ud i noget helt tredje, hvor du skal til at fiske på bunden med powerbait, eller du skal til at fiske med en synkende bombarder, så du kommer helt ned til bunden. Fordi om vinteren, når man fisker, også selvom det er Pudentake her, så fiskene de bliver utrolig træ. Så derfor så skifter vi farve til at starte med, for at se efter, om det kan udløse et hug fra den. Eller også så skifter vi helt over til et helt andet avn i stedet for. Når du så står og fisker med sådan her, så er det vigtigt, at du husker at fiske de forskellige vandlag. Så start med at kaste den ud, og så prøv at trække den ind. Kast den ud, og så lad den synke lidt. Træk den ind. Kast den ud. Lad den synke endnu mere. Og træk ind. Og sådan fortsætter du bare indtil du begynder at mærke noget aktivitet på blinket dernede. I form af hug eller noget, der hænder og lige slår til det eller et eller andet. Fordi så finder du ud af, hvad for en vanddybde du egentlig skal arbejde i med det avn, som du står med nu. Problemet kan jo selvfølgelig også være, at det slet ikke er den farvekombination, de vil have, fordi vi valgte et blink, der er fuldstændig man til den gennemløber, som vi stod med sort-orange. Og det kan godt være, at man skal skifte over til en anden farve. Og hvis det så ikke fungerer det her, så må man skifte gameplan, kan man godt kalde det, for at så skifte over til noget helt andet. Enten noget bait eller fluer efter et stykke glas, eller hvad man nu finder på. Det er kun fantasien, der sætter grænser. Til bundfiskeri, der bruger du sådan nogle enormt små kroge. De er ikke større end en tommelfingernegl, hvis man kan se det. Jeg mener, de her de kommer fra Owner af, men du kan også få nogle fra Mosquito hooks fra Mustad af. Og du kan få nogle fra VMC og alt sådan noget. De er en god idé for mig i hvert fald, at de skal ikke være større end det her. Og så laver du egentlig bare sådan en kugle i dit yndlingsøjede dej. Til vinterfiskeri, der bruger jeg enormt meget af den, der hedder en hudfarvet med rogn. Den har jeg haft enormt god succes med, og du stikker sådan set bare din krog ind i klumpen, og så fører det lidt ned ad linen, og så kan du rulle den til en spids, ned ad linen, og så lige op omkring krogen, og give det et knæk. Så det ligner sådan en lille bitte larve, lidt eller andet står. Det er jo så sådan her, den kommer til at stå i vandet, og danse lige så stille rundt. Og det kan altså lokke nogle enormt træørder til at give et hug fra sig. Når du så kaster det her ud med dit bundrik og alt det her på, så er det lidt en forhåbning om, at man rammer en af de der huller, hvor fiskene godt kan stå nede i. Der er jo forskellige vandlag i sådan en sø som det her. Den er jo ikke bare flad som en pandekage nede på bunden. Så hvis du kender søen rigtig godt, så prøv at sigte efter de der lidt dybere huller, hvor dit bundflade kan komme til at ligge ned i, så dit bait det kommer til at ligge op af en af skrænterne eller et eller andet. Det har i hvert fald gjort, at mit bundfiskeri det er blevet meget, meget bedre. Så vi prøver. Hvis man kigger ud i vandet nu, så på mit bundtakkel, kan man godt kalde det for, eller bundopsætning, der har jeg sat en lille prop på, og proppen det er en indikatorflade. Den sidder, som det er vist før, løst på hovedlinjen. Og den eneste grund til, at jeg har den på, det er fordi, at nu kan jeg stå og holde øje med den her prop, i stedet for at jeg skal lytte til, om hjulet det begynder at blive trukket line af. Så kan jeg kigge på den, og hvis den så begynder lige så stille at trække afsted, jamen så kan jeg spænde bremsen eller slå bøjlen over, og så ellers
når jeg synes, at fisken har haft tid nok til at sluge det her bait, så kan jeg give mit modhug. Og jeg har næsten ikke mistet nogen fisk på den måde her, i og med, at jeg har det her lille flåde til at ligge herude. Den er bare en kæmpe hjælp. Den vil altså gerne arbejde, den her. Den giver en helt fantastisk fight fra sig. Se om vi kan få den op. Den kom der. Der var den. Så var der fisk på land. En super stærk lille regnbueøje på et par kilo, vil jeg tro. Som virkelig huggede hårdt på det avn, jeg havde smidt ud til den. Flere af dem. Det er fedt. Til det bundfiskeri, som vi faktisk har haft rigtig, rigtig god succes med i dag, der vil vi lige vise opsætningen sådan trin for trin egentlig. Til at starte med, så har du en løs flamingoprop til at sidde heroppe. Og som vi så før, der er proppen den indikator, der viser, hvis fisken nu for eksempel trækker ind mod dig selv. Det kan du jo ikke se, hvis det er sådan, du ikke har noget som helst flåd på. Så den er rigtig, rigtig god at have. Det er den, du starter med at sætte på din hovedline. Din hovedline, det er den, der sidder på dit hjul. Derefter så skal du have det fat i et flåd. Det her, den hedder en bottom detector, den jeg har fat i her, den kommer fra Magic Trout af. Men du kan også finde alle mulige andre. Jeg ved, at TFT og FTM, de har også lavet nogle. Hvis det er på din UL-spændestang, så kan du også bruge et stykke glas. Du kan få dem her fra 6 gram og så op til 12 gram, eller 6, 8 og 12 gram. Men ellers så kan du også bruge 4 grams glas, eller 5 grams glas, eller 6 grams glas. Bestemmer du selv. Efter det, stadigvæk på din hovedline, sidder den her også. Jeg har så valgt at sætte sådan en ekstra hægte på, som den virkelig kan køre igennem. Dem kan du købe i de fleste grejbutikker der. Det er noget fra karpefiskeri, hvor jeg har 20 stjålet den her. Så skal du have en gummistopper på, simpelthen til at beskytte din knude med. Så binder du hele det på en svivl, sådan en tredelt svivl. High-speed svivl, også nogen, der kalder den for. Og så derefter, så binder du dit fluorocarbon forfang på. Jeg vælger at bruge til bundfiskeri, der bruger jeg en 0,22 mm. Og den er så cirka 1,5 meter lang. Det er fordi, jeg klipper noget af den. Jeg vil gerne have en fuld stangelængde, fordi at så kan du fiske i mange forskellige vandlag i stedet for. For enden af det her, der binder du en lille bitte krog. Jeg ved ikke, om man kan se den. Det kan man sikkert. Den er ikke større end en tommelfingernegl. Og jeg viste dem vist også før, at du skulle bruge sådan nogle helt små nogle her. Til, det kan vi også se, dengang vi snakker om det der glasfiskeri. Der bruger vi det samme, når vi kører på bait. På den her fluorocarbon-line, der sidder der 2 sådan nogle klemmesynk, kan man godt kalde dem for. De vejer 0,4 gram, dem her. Du kan også bruge 0,3, 0,5, 0,8 der. Og grunden til, at jeg har sat 2 på, fordi så synes jeg, at forfanget det retter sig bedre ud, når du kaster ud. Og hele hemmeligheden det her er så, at din klemmesynk her skal sidde tættere ned mod din krog. Altså over halvdelen ned mod din krog, end den gør op mod svivlen. Det gør, at dit forfang det retter sig meget nemmere ud, end det er, som du kaster ud. Og så laver det her stop i luften, ligesom du bruger til bombarderfiskeri. Og jo længere dit forfang er, altså jo længere stang du har, jo længere kan du også selv bestemme dybden for, hvor højt du vil fiske. Den måde, jeg fisker på i dag, det var cirka mellem 40 og 50 cm over bunden. Så ligger det her nede på bunden. Så det her op med dit bait på, eller øjedej, eller hvad man skal kalde det for. Så ligger det her op, og der skal rundt. Så en hurtig opsummering af det her, det er egentlig prop på, bottom detector på, gummistopper, svivl, forfang, krog, og så synk til at bestemme din dybde med. Og så er du egentlig i gang med bundfiskeri. Sådan der. Sådan, så er der fisk igen. Og
Og det var jo igen det her bundrig med den famøse prop på, som den er stærk, den her. Den er lige her. Se om vi får den op. Der var en flot regnbueøje igen. Ja, der. Samme kaliber som den sidste. 1,5 til 2 kilo cirka. Fantastisk flot lille fisk. Gav en helt formidabel fight fra sig. En anden ting, du kan bruge om vinteren til dit vinterfiskeri på UL-spindestænger, det er sådan noget som glas. Og glas, de fås i forskellige, ikke former, men forskellige måder, de synker på. Det her, det er en slow 4 gram, men du kan også få nogle, der hedder fast sinking. Det virker som et bombardaflod. Det er bare en lille smule mere elegant på en UL-stang, og så overgår du heller ikke din kastevægt på dine spindestænger. Og måden, du kan fiske dem på, det er ligesom bombarder med, hvor du kaster ud og laver et modtræk, så din forfang den folder sig ud. Fordi du har forfang på det her. Og så kan du egentlig fiske med lige præcis det, du har lyst til bagefter. Du kan fiske med UL-spoons, du kan fiske med blades, du kan fiske med powerbait, du kan fiske med fluer, du kan fiske med spinner, du kan fiske det hele bagefter den her. Sågar regnorm kan du fiske bagefter, eller små madikker, eller hvad delen du har lyst til. Det er sådan set kun fantasien, der sætter grænser. Og når man så fisker med sådan en spoon her, og synes, at den godt trænger til lidt mere liv i vandet, så kan du tune dine spoons eller blades, hvis du gider at skifte dine blades ud. De kommer normalt med en trækrog. Hvis du gider skifte dem ud med en enkelt krog, så kan du tune dem med sådan en gummijig her, gummiavn. Den laver virkelig, virkelig meget liv i vandet, og på den måde kan du også skabe kontraster på dit UL-avn. Så det var et lille tip herfra. Når vi snakker vinterfiskeri med UL-grej, så er det også en essentiel del, at man ved, hvad for noget grej man skal bruge. Og det er lidt det, vi kommer til at gennemgå nu. Hvad for noget grej jeg benytter, hvad for noget hjul jeg benytter, liner, endegrej, forfang, svivler, hægter, you name it. Vi kommer til at gennemgå det hele. Men det første, vi skal have fat i, det er sådan noget som din spændestang. Der kan du få et hav af forskellige spændestænger fra forskellige producenter af. Men det mest typiske for UL-fiskeri, det hedder fra 1 til 7 gram, som den her stang, jeg sidder med, den er på. Jeg kunne utrolig godt lide 7 fod spændestæng, men du kan sagtens få både 6 og 5,6 fod. Du kan også få op til 9 fod og så videre og så videre. Men i min verden, der hedder UL-fiskeri 1 til 7 gram. Noget, der kendetegner UL-fiskeri også, er også opbygningen af de forskellige stænger. Den, jeg sidder med her, den er ikke udstyret med det, som man vil kalde for en blød spids. Den har en lille smule af det, men det er egentlig bare den måde, den er bygget op på. Den her spændestang her, den har ryggrad stort set næsten hele vejen ud. Men tager du nogle af de andre, som er til at stå her, så kan du se herude for enden, så har den et par orange prikker herude, og så er den utrolig blød i stangspidsen herude. Men så har du også til gengæld hernede fra 3. eller 4. øje af, der har du så det, man kalder for ryggraden. Det er den, man bruger til at sætte krogen med. En UL-spændestang kommer sådan set an på dit eget temperament. Du kan sagtens få nogle 6-fod spændestænger, som der står her, der er fuld ryggrad hele vejen ud af. Du kan også få nogle, hvor faktisk næsten hele vejen ned til halvdelen, der er det bare ren bøjeligt, fordi det skal være så følsomt som overhovedet muligt. Så kan du faktisk også få nogle, som stort set næsten ikke har nogen som helst ryggrad, hvor de sådan set er bygget til, at fisken skal kroge sig selv. Men der vil du også opleve hele vejen hernede for dit håndtag, når du fighter en god fisk. Altså bøjer din stang altså også dernede. Det er utroligt sjovt fiskeri med de stænger der. Men for mig, der kan jeg rigtig godt lide ryggrad, for jeg kan godt lide at sætte krogen virkelig kontant, når jeg mærker hugget. Det næste, vi skal tage fat i, nu har vi haft fat i stængerne. Det næste, vi skal have fat i, det er sådan noget som hjul. Skal man være 100% all in på UL-fiskeri, så snakker vi altså en størrelse 1000 til 1500 hjul. Men når nu det er mine erfaringer, vi snakker lidt om her, så kan jeg utrolig godt lide at bruge størrelse 2500 hjul på mine UL-stænger. Det kan jeg af den simple grund,
at jeg synes, et størrelse 1000 og 1500 hjul bliver en lille smule for klein til mig. Jeg kan rigtig godt lide, når der er balance i tingene, og jeg synes, den bedste balance, jeg overhovedet får med mit UL-fiskeri, det er med størrelse 2500 hjul. En stor fordel ved 2500 hjulene kan også være, at bremsen er stærkere i den, spolen er større, hvilket gør, at du kan have lidt ekstra lean på i de helt små, tynde kapaciteter, og så at din udkast faktisk også bliver bedre af det. En større spole giver altid bedre udkast. Det har noget at gøre med, at når din line bliver trukket af hjulet, jamen så har den ikke så mange gange, den skal rundt om at lave friktion på et størrelse 2500 hjul, som den har på en størrelse 1000 hjul for eksempel. Så derfor benytter jeg størrelse 2500 hjul. Men skal man gå helt all in på UL-fiskeri, så hedder det altså en størrelse 1000 til 1500. Nu har vi snakket stænger, hjul. Næste vi kommer til, det er liner. For mig er en rigtig, rigtig god line til UL-fiskeri, det er fletline. Der er rigtig mange, der benytter en nylon-line også, men den eneste fordel, jeg kan se ved en nylon-line, det er, at lige så snart, at det fryser ved vandet, f.eks. når du oplever, at der kommer is igennem øjnene, så har en nylon-line, den er nemmere ved ikke at få fuldstændig iset dine øjer til. Jeg foretrækker fletline, fordi at jeg kan komme ned i en diameter, som hedder fra 0,08 til 0,04, hvor det stadigvæk har en rigtig pæn brudstyrke, kan man sige. En 0,04 ligger typisk omkring en 1,8 til 2 kilos brudstyrke, hvorimod en 0,08 ligger op omkring de 3,8 til 4 kilo der omkring. Og det er mere end rigeligt til UL-fiskeri i Put-and-Take-søerne, fordi det handler ikke så meget om, din line den knækker, når du står og fighter en fisk, fordi når du har bygget dit UL-grej op på den rigtige måde, med den rigtige line, den rigtige hjul og den rigtige stang, så handler det hele sådan set om manden, der står med stang og det hele i hånden. Fordi det er ham, der skal fight fisken. Din hjul og line, altså, det skal nok holde, hvis du formår at spænde din brems korrekt, eller løsne den under fighten, og så ellers køre din fisk ordentligt træt, inden du lander den i nettet. Nu har vi været igennem stænger, hjul, liner. Nu kommer vi til endegrej. Og det er virkelig her, at man begynder at kan bruge en frygtelig masse penge. I kan se alt det her lined op her. Det har jo selvfølgelig kostet nogle penge, men det er avn, som jeg stoler på, og som jeg tror på. Der findes enormt mange forskellige ting. Du kan tage sådan noget som en Preston gennemløber. Den kender næsten stort set alle folk, der fisker på den take. Du kan få dem her, der hedder Mini. Du kan få dem, der hedder Classic. Og de er fuldstændig samme farve. Det handler bare om, hvad for en størrelse man gerne vil fiske med. De passer alle sammen til UL, og de findes også i en endnu mindre udgave end den her. Og så en udgave ind imellem, som er 4,5 gram, der hedder UL. En anden ting, som også er væsentligt, når man fisker UL, det er sådan noget som det, man kalder for blades. Som dem, jeg har her. Du har nogle herovre, som bliver kaldt for fidusen. Så har du nogle herovre fra Magic Trout af. Nogle, jeg selv har været i gang med at male lidt på, som også fisker utrolig godt. Og så har nogle hernede, der hedder fra Striker, mikroblinket af. Og alle de her, de kan fiskes uhyre langsomt på dit UL-grej. Når man så har snakket om blades, så bliver man også nødt til at snakke om wobbler. Og UL-wobbler, sådan nogle små her fra Salmo Hornet af, eller fra Salmo af, de har også sådan en super flaksende gang. Jeg bruger også dem her rigtig meget på mine UL-stænger nede i åen faktisk. Der er de også helt fantastiske, men de kan dele med også være giftige ude i en Put-and-Take-sø. Det næste, vi skal have fat i, det kender mange mennesker som spoons. Jeg kalder dem bare for blink. Og det er sådan noget som det, du har her. Og der er virkelig mange forskellige producenter. Så nu vi bare tager dem lidt fra en ende af her. Du har nogle op fra SV Lures, der er lige her øverste række. Så har du noget fra FTM. Og så har du noget fra Rapture Lures og nogle fra Ilex, Magic Trout. Og så nogle flere fra Ilex heroppe. Og så har du fra Akoy, som også kommer i alle mulige farver og udformninger og vægtklasser og forskellige gange i vandet og sådan noget. Så det er virkelig også et must-have i ens grejkasse, det her. Det er ikke bare for sjovt eller til pynt, de skal være. Der skal jo være
Der skal være en mening med den galskab, som man egentlig har i sind at udføre ude ved en Put-and-Take-sø. Så alle de blink, der er her, og alle de her blades og gennemløber og sådan noget, det er avn, jeg stoler på. Og det var sådan set en gennemgang af, hvad du skal bruge til dit UL-fiskeri, det her. Vi var igennem stænger, hjul, liner, avn og glas. Vi har snakket en lille smule om forfang, powerbait. Jamen, alt, hvad du sådan set skal bruge til det her. Så det er bare med at komme ud og komme i gang. Så knæk og bræk herfra, og så husk at nyde jeres fiskeri.